Velkommen til dag 20 på min tur Lapland på 2 hjul. I går kørte jeg igennem Nordlandsporten og dermed ud af Lapland. Jeg havde planlagt at fortsætte turen sydpå til en masse andre steder, som jeg har hørt en masse om. Men da min tur kaldes Lapland på 2 hjul, gav det ikke mening at fortsætte med noget, der ikke var Lapland. Jeg har derfor besluttet, at turen til Lapland er slut for denne gang. Og jeg har skam tænkt mig at komme tilbage en anden gang og besøge nogle af de steder, jeg har kørt forbi i år. Jeg har derfor sat kursen østpå mod Sverige, hvor jeg vil ende dagen på Badstad Camping, som jeg normalt stopper ved som første punkt, når jeg kører opad. Derefter vender jeg kursen hjemad. Der er også mange opgaver, der ligger og venter på mig. Jeg skal blandt andet passe mit job i Røde Kors, hvor jeg har hørt nogen tale om, at jeg fjoller rundt i Lapland. Det har regnet lidt her til morgen, men lige nu er vejret tørt. Jeg trænger også grundigt til at køre lidt i tørvejr. Vejen er stadig våd efter alt det vand, jeg fik fra starten af dagen. Det bevirker desværre, at selvom det ikke regner i øjeblikket, så får jeg en masse vand fra de modkørende biler.
Selvom jeg godt kunne ønske mig lidt bedre vejr at køre i, uden opsprøjt fra de modkørende biler, så nyder jeg turen her ad hovedvej E14. Det er en pragtfuld natur, der er her langs vejen, med nogle meget flotte landskaber. While another one closes. That's how it always goes. One heart's breaking while another one is mending. It's all in the ebb and flow. If I had to, I could go it alone, but I don't ever need to, because I have a home, somewhere to run to. I could live alone in the woods, not a single sound, but I would never feel alone, because you've become my home. These windows could shatter to the ground, these walls could fall right down, the lights could all burn out, because this house is not my home. Crumble into dust, I don't need that much, I don't need to roam, because you've become my home. One step forward follows one step backwards. That's what it takes to grow. One life left is another that's just starting, and that's just the way it goes. If I had to, I could go it alone, but I don't ever need to, because I have a home, someone to run to. I could live alone in the woods, not a single sound, but I would never feel alone, because you've become my home. These windows could shatter to the ground, these walls could fall right down, the lights could all burn out, because this house is not my home. Crumble into dust, I don't need that much, and I don't need to roam, because you've become my home. Because you've become my home. You've become my home. You've become my home. Jeg har lige været igennem endnu en by, så vejen er igen sjaskvåd. Nu er jeg lige kørt ind i den sidste kommune inden Sverige. Så går det sydpå igen mod Badstad Camping. Jeg må nødvendigvis finde et sted at holde ind
at ringe til Lej på camping, da vi er inde i september, og jeg kan ikke forvente, at han er der, når jeg ankommer.
Så er jeg lige ankommet til Sverige, og sikke en velkomst at få. Var lige blevet vant til de tørre veje i Norge, og her vælter det ned med regn, og vejene er sjaskvåde. Nå, men det er så bare med at komme derudad. Jeg ræser afsted med 80 km i timen og prøver at se det morsomme i situationen. Jeg føler mig lykkeligt over at køre på Duchess, og så længe jeg kan holde fart, sidder jeg i læ bag skærmen og lader fartpiloten passe hastigheden. Passer dog på ikke at falde i søvn af den trivielle køretur. Det er holdt op med at regne. Vejen er ikke så våd længere. Det ser dog ret sort ud derude i horisonten. Regnen er sikkert ikke overstået endnu. Man ser tydeligt, at det er blevet efterår. Farverne i skoven afslører, at løvfald er forestående. Jeg har talt med Leif i Badstad Camping, der kunne fortælle, at han skam havde lejet min hytte ud til andre. Efter en lang pause lovede han med et grin, at jeg skam ville få en anden hytte, der var større i stedet. Han var der ikke selv, men han ville komme og tage imod mig. Han fortalte, at det nok var sidste gang jeg så ham, for han havde solgt pladsen til nogle hollændere. Det var jeg lidt ked af at høre, for han var sådan en hyggelig fyr at tale med. Som sædvanligt, så viser jeg lige her på kortet, hvilken rute jeg kørte i dag.